Så er vi en lynramt del af skoven, hvor vi lige prøver at vise jer størrelsesforholdet med træerne. Som man kan se, så ligger der en del væltede træer af de 3-4.000 år gamle redwoods. Der var en inde i en rode, kunne jeg se, der gemte sig. Hvor bred er roden? Den er nok 8 meter, vil jeg gætte på.